så langt er min film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I åbner, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Men det er bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Sådan der. Ja. Nu er der kommet en pergola med et vildmandstræningsområde, og op gennem haven forandrer pergolaen og tilbyder alt fra krud til leg og aktivitet. Stang til armhævninger, armrænge, ribbe, bølge med sandkasse nedenunder, klatreplanter, balancebog og pløretræ. Så er der jo altså også her en lille balancebog. Ja. Ja. Tak. Når det er lidt ældre. Det er helt vildt. Og med pæretræ. Ja. Ej, hvor er det fint. Ej, jeg vil sige, at terrassen der. Hvor er det flot. Ja. Hvor er det flot til huset med det sten. Terrassen blev lagt med hårdbrændt detalj i en varm, gul, rød farve. På terrassen lavede vi 5 brændestakke, som fungerer som rumdeler og læskærme. I forbindelse med terrassen lavede vi 4 blomsterbede, hvor familien blandt andet kan dyrke lidt til husholdningen. Kan du ikke være åbent, nu er du jo blevet stærkt ældre i haven. Ja. Ej, hvor er det godt. Ja, så der er der masser af forskellige kroge, hvor du kan tage. Det er stærkt, man. Og der er en lille krog herinde. Ja. Ej, hvor er det godt. Det er rigtig godt. Ja, det er altså godt nok ikke regnet med, at sådan der. At